Kedelig dag. Bare jeg havde nogle snacks. Rosiner. Fedt. Hvem har givet mig dem? Det er mig. Hvem er det? Gud. Tak, Gud. Kunne jeg også få noget sodavand til dem? Tak igen. Men der er jo ikke noget i. Hvad har du regnet med? En racerbil? Der var noget i. Nå, du må vælge mellem en af tingene. Enten rosinpakken, så bliver den fyldt med rosiner. Eller sodavand, så har du sodavand. Jeg ved lige, hvad jeg skal vælge. Rosinerne. Halleluja. Køb nu rosinerne i Rema 1000 og Superbest og alle de andre nettoer.